Hvem er det, der ringer? Vi er i gang. Der er en station. Kasper, prøv lige hop, prøv lige se din patter. Nej, prøv lige stå, bliv stående. Og så, sådan. Gør sådan her. Til Skype call. Hvad? Der var en eller anden, som der ringede til Skype call. Okay, vi går nu. Ja, lad os sammen bruge det. Hvorfor kører min YouTube tutorial i baggrunden? Okay. Oh! Nej. Fuck, jeg fik et chok! Jeg står oven i et spyt. Det smager. Det var den værste start nogensinde. Jeg har 14 liv tilbage. Det er nederen. Jeg kunne ikke forestille mig noget mere træls. Er det ikke en af der har en healing? Nej, det er ikke der har. Det er nederen der. Jeg har 13 liv. This side passage better lead somewhere. 12 liv, tak skal du have. Så skyder din dope. Skal jeg ikke med vilje? Fucking døb, mand. Hvad sagde du lige? Jeg sagde døb. Bare nar. For helvede! Lad være her. 7 liv. Fuck, du er nederen. Du byggede af nederen. Jeg kan se dig gennem væggen, din døb. Fuck, hvor dumt. Jeg skulle ud nu, så nu kan jeg ikke gøre noget. Du skal bare være med. Det er også bare nederen. Hvorfor flat du spillet? Men jeg kommer ikke Fordi igen. den er Hvad fanden er der kan stå på mig? Bum, sagde det. Fuck, det er for langsomt nu. Lad mig kaste noget boomerbræk op i luften. Og så får jeg det hovedet igen. Det er nederen. Fuck, jeg vil kaste Jeg har noget en healing til dig. Kasper, hvor er du henne? Kommer ind. Det var nederen det der. Hvor hen? Kasper, I need you. I need your help. Nej, stop. Stay still, I can help you. Louis han teleporterede sig lige. Nej. en bitjip. Ja. 2,5 minut af fucking recording, 1 gigabyte. Hold da kæft. Ja, det er sådan. Fuck, det er sygt hurtigt det er. Nej, vi sætter på det. Det er altså bare nu. Nu stopper du. Kæft, han døde. Nu som Belan efter mig. Witch! Nu som Belan han græder. Det var dumt. For helvede. But I think I can get you back up on your feet. Lol. Snak for helvede, det skal ikke være kedeligt at se. Vi skal sige ord, der er lavet af bogstaver, som er lavet af blyant eller noget. LOL! Der er sådan en lille hul af, vi kan kigge. Spænd. Weapons here. LOL! Okay. Weapon over. Sådan der.
Ej. Okay, hvor fanden er Emilio af? Er han også gået for Skype nu? Nej, jeg er her. Åh, godt, jeg troede lige. Det var. Så kom der ind, du død. Det er dig, der er så sjovt at se på. Hvor har vi ikke lige spillet den bane her? Nå jo, vi døde, så rigtigt. Men derfor har vi lige spillet den. Hello Kitty! Bare faceband med det. Åh, hey. Vælge lutte. Vi er dårlige til at spille her. Hvad siger du? Jeg har været død igen, og Louisen har ikke livet. Det er utroligt dårligt. Ah! Det er noget helt liv her. Tank! Fuck mit liv! Reloading! Fire in the hole! Ej, spild pipebomb, tax! For helvede da! Løser på en tax og videre. Stop, kaste op. Emil, din døbe, hvor langt er du? Jeg kommer ind, og er det dur. Jamen, hvor langt er det til det? Jeg skal ikke gå ind. Kan du ikke komme ind? Jo, det er bare, jeg vil gerne fikse det der. Jamen, jeg er allerede i gang med at optage, kom nu. Det gør vi så bagefter. Det kommer 1 minut. Det er godt. Wow, hey. Fuck yeah. Cover me, gonna heal! Look out! Der var der nogen her. For helvede. Jeg var lige en total troll, eller jeg var faktisk bare meget nederen og tage begge af dem der. Men godt, det må jeg leve med, ikke også? Fordi så nederen er jeg bare. Reloading! Okay, hallo? Kasper. Mm. Når jeg hiver i håndtaget, når jeg hiver i den, så skal vi bare løbe tilbage. Okay. Fordi det er fordi den smadrer noget, så skal vi løbe igennem det. Så vi følger bare med den, kom her. Jeg vil ikke en motor. Ah! For helvede! Bum. Hello, bitch. Ja, Jeg tror, jeg ved hvorfor. hvad så? Måske det er fordi, jeg havde sluttet det til min fladskærm. Jeg tror du har ret. Så kommer lyden ud et andet sted. Jeg tror faktisk du har mere end ret. Reloading! Så nu prøver jeg lige. For helvede da. Åh, de brænder. Åh, skal I lære det, mand. Det er sådan små myrer. Prøv lige at snakke. Jeg snakker så højt, jeg kan. Snakker. Som en elefant. Der har der er et Mr. Tissemand. Så går vi. Come on. Kom så, boys. Okay, høre Jockey. Prøv lige at Okay, I skal ikke gå væk fra mig, jeg kan høre Jockey, vel? Prøv lige at sige det. Det der, det er bare nederen. Men for helvede! Det er bitch, nu dur det. Okay, så skal jeg komme ind. Og så bare vent med at optage, fordi safe room der er lige herovre, så vent med at optage, så vi er færdige. Yes! Så jeg må ikke deltage i spil? Jo, bare kom ind. Du må bare ikke starte med at optage, før de er færdige. Men hvornår er I færdige? Lige om lidt, vi kan se safe room, men det stod der i hvert fald ikke. Vi skal lige skynde os lidt over det der safe room nu. Det kom bare millionen. Ej, for helvede. Hvor er I dårlige? Okay, du starter godt, kan jeg se, Emil. Jamen, jeg har ikke engang spillet det nu. Hvornår må jeg starte? Eller fik ikke starte forfra? Nej, jeg er lige for en safe room nu. Skynd jer, kommer hen. Der er bare millioner.
Så lige det jeg starter, så bliver jeg... Okay, fuck Emil, vi skulle bare have lukket deres sætning der. Det står jeg ikke med resten af banen. Nå. The hell in a handbasket real fast. Der var fandme mange, der var. Jeg havde 60 liv. Så nu er jeg vel ikke med resten af banen, er det?